Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 13 af Fra Skrot til Slot. Sidste episode, jeg spurgte jer, hvilken Premier League angriber jeg skulle købe. Jeg havde 27.000 coins til rådighed. Jeg gik med Ahmed Musa. Desværre så skal vi midlertidigt sige farvel til Mbokani. Og jeg ved godt, der var rigtig mange, der foreslog Jamie Vardy og Diego Costa. Men de er altså, de er plus 40.000. På det tidspunkt havde vi ca. 25.000 at gøre til rådighed med. Så det var ikke helt muligt. Men med tiden kunne jeg godt selv tænke mig en angriber som Vardy eller Costa. Og i første kamp, der kommer vi altså op mod blandt Musa i et Premier League hold og ellers rimelig standard Premier League hold. Og direkte fra kickoff, så får I lov til at se alt hvad der sker, fordi han formår ikke at røre bolden, inden vi skaber vores allerførste chance. Det ligner han gør definitivt med det samme. Og så 2 minutter ind i kampen, så har vi altså allerede bragt os foran 1-0 på mål af Thiago. Og inden vi sådan springer videre, jeg begynder at forklare mere om de her highlights, så vil jeg lige hurtigt åbne ud med at sige, at jeg beklager, at der er gået så lang tid siden sidste fra skrot til slot video og sådan noget. Og generelt bare siden sidste video, det er fordi jeg er voldsom. Ja, okay, voldsom. Jeg er ikke død nær. Jeg er syg, mens jeg optager den her video. Og det er derfor, der kommer lidt mindre videoer. Men jeg tænkte, jeg bliver nødt til at få den ud. Så jeg ved, hvis I kan høre det på min stemme og sådan noget, så er det selvfølgelig, fordi jeg er syg. Og jeg håber, I kan leve med det. Jeg satte dog på, at den snart går over, så jeg kan få endnu flere videoer, hvor jeg kan vise endnu flere mål som det her. Så ja, så vi får altså bragt os foran 2-0 her på Thiago. Og ja, som sagt, jeg håber, I kan overleve med den her episode, at stemmen ikke helt er, som den skal være. Og vi får også bragt os på 3-0 med Adam Lallana. Og ja, jeg behøver næsten ikke sige noget. Det her hold, det spiller fantastisk. Billederne taler jo for sig selv, men jeg tænkte alligevel, at det ville blive lidt kedeligt, hvis jeg ikke sagde noget. Så jeg kommenterer stadigvæk ind over det, dog med den her lidt rustne stemme. Og vi får også gjort det til 4-0. Og det er så midtbanespillerne, Chan, Lallana og ikke mindst Thiago, dobbeltmålscorer, der er stået for målene. Ingen til Musa og ingen til Marcus Rashford. Og Rashford går meget sjældent fra banen uden at score. Så det må vi se, om det kan ske senere i kampen. I hvert fald, han presser godt på at få en hjørnspark og igen godt taget af Fermand. Og så op i den anden ende, så er der plads til Marcus Rashford. Gør man godt igennem, keeperen går ud. Men ingen scoring til Rashford. Godt reddet af forsvarsspilleren, når jeg blokerer den. Og så får vi Jørgen Spark, hvor vi hælder midt på. Og så nærmer vi os altså 45 minutter. Marcus Rashford endnu en gang hjem, samme position som før. Og så lopper vi, at den her gang kommer der ikke nogen forsvarsspiller i vejen. 5-0. Marcus Rashford skubber scoringstavlen. Men han får ikke mulighed for at score flere mål i den her kamp. Vi får ikke mulighed for at score flere mål. Heller ingen debutscoring til Musa. Han bridgecutter ved 5-0 inden halvleg. Forståelig nok. Så vi åbner altså 6. divisionen ud med et brag. Vi får en sejr, og vi går også i gang med kamp nummer 2, hvor vi selvfølgelig skal spille med Werner, Immobile og ikke mindst straks på den offensive midt. Og vi skal så møde et hold, der ser sådan her ud. Et fransk ligahold, som hedder Vladimir Putin. Hvad kan gå galt? Og I kan se her allerede efter 3 minutter ind i kampen, så får vi altså en god chance. Werner kommer godt igennem, viser god styrke, og ja, vi får heldigvis et hjørne ud af det. Og der var bare generelt rigtig mange hjørnespark i den her episode. Altså, jeg kunne ikke godt få hjørnespark, og så ikke vise hjørnesparkene. Det er meget normalt. Men det var som om alle hjørnespark, de førte til en eller anden chance. Det er ikke de største chancer, men det er stadigvæk chancer. Så den her, der var lidt optimisme gennem i mig, da Langorodske bolden der. Da den hoppede lige foran Langorodske, der tænkte jeg Thomas Delaney om igen. Det var ikke lige helt samme standard, og så er vi den anden dag, kan I se, han presser på. Og det giver også et hjørne, og endnu en gang, der er hjørnespark, jeg får den ikke clearet, og så giver det en kæmpe chance til Balotelli, der rammer stolpen. Så endnu en gang, næste episode af kampen, det er så også et hjørnespark, dog har Fermann gør styr på den. Og det her, det var bare en periode i kampen, hvor vi stille og roligt begyndte at presse os selv meget tilbage. Han stod bevares for presset, men jeg gik også selv langt tilbage. Jeg pressede ikke op, når han havde bolden. Jeg bakkede rigtig meget. Jeg tillod, han kom frem til skud. Og endnu en gang, han kom også frem til hjørnespark, hvor vi heller ikke får den klædet ordentligt. Han kommer også ind fri fældet, Balotelli, og den kunne også nemt gået ind, men Balotelli sparker os over. Så får vi lige muligheden en anden. Draxler har bolden. Jeg venter på, at forsvarsspilleren skubber op. Lige så snart forsvarsspilleren skubber op, så kører jeg 1-2 med Parolo, og Draxler, han lægger den ind til 1-0 efter en halv time spillet. Så godt spillet af Draxler og Parolo. Endnu en gang, så ser vi altså, at det ikke er, det er midtbanespilleren, der står for det, og ikke rigtig angriberne, der har så meget at sige. Op i den anden ende, Balotelli, kæmpe chance, og returbolden bliver så givet væk. Og det, på det tidspunkt var det fortjent nok, det var selvfølgelig dumt, at målet det skulle komme på sådan en returbold. Det kunne jeg ikke gøre så meget ved, men han havde haft mange chancer, så på det tidspunkt var det fortjent. Men efterfølgende så begyndte vi at presse på en chance til Immobile, han egentlig godt kunne have scoret på. Og op i den anden ende, en afslutning her, der giver et hjørnespark. Fermann begynder at spille sig okay varm på det tidspunkt, og vi går til halvleg 1-1. Jeg var tilfreds med 1-1, fordi som sagt, han havde haft 10 skud, 6 inden for rammen, jeg havde kun haft 5 og 3 inden for rammen. Så det var egentlig fortjent nok, at det stod 1-1, og han fik altså også muligheden. Forfærdeligt forsvarsspil, og Balotelli kommer frem med en lang tog, og vi fik altså heldigvis Fermann i aktion igen på positiv manier. Altså, Fermann han reddede os rigtig mange gange, skal så siges, også selvom han gav en dum returbold, og her
der skulle jeg måske kalde ham ud. Det var min fejl. Men så op i den anden ende. Hans forsvar, det står højt. Vi sender Werner. Men bolden, den hopper. Han får den ikke helt under kontrol. Og den skal han selvfølgelig sparke ind. Det er sådan en Rashford, han vil sparke ind. Det gør Werner ikke i det her tilfælde. Og vi får en ny mulighed. Immobile tager den over til højre benet. Og så bliver han altså nedlagt med en halv time tilbage. Er det et straffespark? Det er ikke det største straffespark. Han sætter foden ud. Immobile falder. Og jo, der var ikke rigtig de bedste stats på nogen af dem. Jeg giver den til Immobile selv. Pilen var der ikke, men nu har jeg lært det nogenlunde uden pil. Jeg er stadig klart bedst med pil selvfølgelig, men jeg sparker den altså ind, og vi får en 2-1 scoring. Og så Werner, man kan godt se, at han er god i offensiven, fordi defensiven, der var han ikke så god. Men vi har altså en velspillende færmand i mål, der giver endnu et hjørnespark. Og for det her hjørnespark, igen, jeg skulle nok have kaldt færmand ud, måske boks til bolden, måske endda gribe den. Det gjorde vi så ikke, men det er lige meget, fordi i den anden ende, ud af ingenting, vi får en 3-1 scoring, og den her kamp, den er lukket nu. Den skal bare holdes hjem. EA, det var der ingen grund til. Absolut ingen grund. Vi mister forbindelsen til EA-serverne. Og vi ryger ud. Og vi taber, og når vi logger ind igen, så ser det sådan her ud. At jeg afbrød min seneste online kamp, og ja. I kan jo se her, at der står 21-3-2. Det vil sige, det er vores andet nederlag i serien. Det første nederlag, det var fair nok, vi tabt. Men det andet nederlag i den her serie, hvor det selvfølgelig ikke er for champions, det kommer via, hvor vi mister forbindelsen til ESL'erne. Så på det tidspunkt, der var sådan, jeg magtede næsten ikke rigtig mere. På det tidspunkt, lysten der var faldet fuldstændig. Det gør den som regel, når jeg mister forbindelsen til ESL'erne. Men jeg tænkte, okay, nu skal jeg selvfølgelig spille videre. På det tidspunkt, der var gået en time, før jeg kunne komme på serverne igen. Så det var ikke bare mig, åbenbart, kunne jeg se på Twitter. Og 5 minutter ind i kampen, så gør Lukaku det der. Så vi bagede 1-0. Og bevares, Lukaku, han er god med højre og venstre det hele. Godt sparket ind. Men på det tidspunkt, jeg tænkte, der er jo ikke nogen vej tilbage. Min motivation var lav på det tidspunkt. Jeg var stadig irriteret. Og det her, det opsummerede bare det hele. Hvis I tror, det der det var en aflevering, så tager I fejl. No shit, det der, det var faktisk en afslutning. Det kunne man virkelig ikke se. Og efterfølgende, vi får store chancer, men vi afleverer dem på bogstaveligt talt til målmanden. Så det var virkelig med at begynde at tænke positivt, hvis jeg overhovedet skulle tilbage i den her kamp, så jeg ikke skulle rende ind i mit andet nederlag. Vi får en mulighed her, Renato Sanchez. Og det her, det var også en afslutning. Og det bliver så til en fantastisk assist til Immobile, der bare skal sætte en fod på. Så der var vi lidt heldige. Og så igen, Renato Sanchez kommer godt igennem. Ikke den bedste afslutning, den giver dog. Et målspark, og så nærmer vi os altså ligesom en periode i kampen, hvor vi sådan stille og roligt begynder at kunne se, at det her er en kamp, der går meget frem og tilbage. Vi vinder de fysiske dueller på midtbanen, men lige så snart vi prøver at komme igennem hans forsvar, så er det bare som om, han står meget, meget kompakt. Men det er det selvfølgelig også et godt tidspunkt, hvor jeg ligesom kan opdatere om, hvad situationen den er og sådan noget. Som sagt, jeg har ikke uploadet i 3 dage, det er ingen. Jeg tror, det er lang tid siden, jeg ikke har uploadet hele 3 dage træk. Men jeg satser på, at den her video, den kommer altså ud i dag, fredag. Og så kommer der nok i hvert fald en video ud søndag. Og så må vi så se, om jeg efterfølgende kan begynde at uploade cirka hver anden dag. Det er det, der ligesom er planen, at jeg kan uploade cirka hver anden dag. Og det er ligesom for at sige, at jeg håber, I kan bære over med, at der ikke har været uploads i 3 dage. Og at I forhåbentlig kan overleve med, at hvis der ikke kommer så mange uploads, så er det så fordi, jeg er syg. Så ved I det, og så vender vi tilbage til at kommentere. Og vi kan kommentere ind over det her nydelige mål af Draxler, der endnu en gang. Jeg venter bare lige på, at forsvarsspilleren kommer frem. Lige snart forsvarsspilleren kommer frem, så sætter vi den i dybden. Draxler dækker den ind, og vi får muligheden igen. Immobile bliver dog taklet. Og i anden omgang, Draxler, den havde fortjent bedre. Vi rammer os og stolpen og op i den anden en kæmpe chance til Lukaku. Men nu skal I se fantastisk forsvarsspil af Sokratis. Og i anden omgang, der er færre, man kommer på mål. Og Martes skud bliver altså reddet. Vi havde 2 skud inden for rammen i første halvleg, og de gik begge ind. Så vi var kyniske, han havde også kun haft et skud inden for rammen, men det gik altså også ind. Og så direkte fra kick-off, så finder Immobile Werner, og Werner ruller Beje og Smalling fuldstændig, og så finder han Immobile helt fri ind på midten. Og halvandet minut ind i anden halvleg, så gør vi det til 3-1, og den her gang, der er det om at holde den. Men kampen, den sluttede, og den her gang, der sluttede en 3-1-føring til mig. Godt, det var ham, der ragequittede. Jeg mistede ikke forbindelsen. Og den tredje kamp, den her episode, som det jo relativt var, ender heldigvis med en sejr til os. Og vi går så altså ind i den fjerde kamp, den her episode, fordi, ja, den der disconnect der, ja, den kunne jeg ikke tage. Så vi spiller så altså 4 kampe den her episode, i stedet for 3, og i den sidste kamp i episoden, der skal vi møde, og jeg lover, det bliver sidste kamp i episoden, skal vi møde et hold fra den spanske liga med Kevin Gamero her, der får den første chance, men det var primært
en Mosunda og en Naki Williams, vi skulle holde rigtig meget øje med. To spillere, jeg har meget svært med at håndtere, især en Naki Williams. Og det var bare som om min modstander, han vidste. Hver gang han kunne sende en Naki Williams, så gjorde han det. Og Rashford var også en spiller, jeg vidste, jeg godt kunne sende i dybden. Han kom ikke rigtig sådan frem til en scoring, og Musa blev indhentet, og på det tidspunkt, jeg tænkte, åh, det bliver en lang kamp. Men godt genpresset Chan. Der finder Lallana. Der finder Musa. Og nu må scoring komme. Det gør den ikke. Det giver et hjørnespark. Godt taget målmand. Og så er vi den anden ende. I Naki Williams. Kommer altså bare nemt igennem et forsvar. Dragovic i dag. Godt målmandsspil. Og i anden omgang får vi heldigvis lige sat en skulder ind på Mosunda, der gerne vil til en afslutning. Prøver sig en aflevering. Og den får vi heldigvis clearet. Og endnu en gang, så sender han bare i Naki Williams. Og det var bare som om, jeg havde fuldstændig læst den her aflevering, og den får han alligevel sparket ind med Kevin Gamero. Men det var simpelthen, at Bernat, vi kan lige se her i billedet med nummer 4, havde bare givet op på at dække Naki Williams op. Han gad ikke rigtig så meget, Bernat. Han var meget fanget ud af positionen, og måske også en spiller, jeg godt kunne tænke mig at opgradere i fremtiden. Men indtil videre, så er han lidt påtvunget på holdet, netop fordi jeg har Thiago, der skal bruge et hyperlink. Men en anden venstre bak i stedet for Bernat, det virker til at være noget, vi skal have gjort. Det har i hvert fald kostet os den her kamp, vi har så bagud, blandt andet fordi han ikke rigtig vælger at forsvare specielt meget. Så fair nok, han er foran, vi kunne heller ikke komme frem til de helt store chancer, de chancer vi kom frem til med Rashford og Musa, var det alligevel bare som om han fik en blokering sendt ind. Men som sagt, vi havde mest, vi skulle egentlig også have skåret på nogle chancer, men vi var ikke kynisk nok, og vi kommer frem til chancer også i anden halvleg. Jeg kan se Rashford kæmpe chance, men når jeg skyder midt på, så har jeg heller ikke fortjent at vinde. Endnu en gang en kæmpe chance til Rashford, jeg var i tvivl om jeg skulle sparke langt eller kort. Det blev så åbenbart til midt på, og nu skal I se noget af Thiago, der fuldstændig runder rundt fra den ind til Rashford, og så ligger den selvfølgelig bag Marcus Rashford. Så vi var ikke heldige i den her periode, og så tænker jeg, okay, nu har I snakket så godt om Musa, så nu prøver vi lige at tage bolden med ham. Løb, løb og skyde, bum, op i hjørnet, 1-1, fantastisk mål af Musa. På det her tidspunkt, så var det også begyndt at lægge lidt, så det er ikke helt nemt bare at løbe nærmest for egen bane halvdel. Og nu får vi en kæmpe chance med Musa igennem herude på højre kanten, trækker ind med sit højre ben, og en afslutning, der sidder midt på målmanden. Og det er sådan en bold, der Rashford, han vil sparke ind. Og hvis I ikke tror på mig, så se her, en kopi af Musas situation til Rashford. Og den der, det er Musa, det er sådan der, bolden, den skal sparkes ind. Helt op i hjørnet af vores store stjerne, den her serie. 82 minutter gør Rashford det til 2-1. Og i 85 minutter, så gør han det på den cheekigste manér til 3-1. Godt løb ind over målmanden, og nu har Rashford scoret to mål, og vi fik muligheden for at kunne gøre det til 4-1. Fra Chan til Musa til Chan, tilbage til Musa til. Tror I, han bliver hattrick held? Tror I det? Fordi så tror I rigtigt. Marcus Rashford, 3 mål på 7 minutter, som han selv signalerer her. Han har styr på forretningen. Genialt af Marcus Rashford, der lige lukker den her episode af med et hattrick. Den her helt store stjerne, han skal selvfølgelig have matchbolden, og den får han selvfølgelig også der. Så det er den perfekte måde at lukke den her episode af på et hattrick til Rashford. Dog en episode, der bød på et nederlag, selvom vi var foran. Men sådan kan det jo gå. Ved heldigvis, så er vi stadigvæk godt med i 6. divisionen. Vi kan godt vinde til den, vi kan godt rykke op, og det er selvfølgelig det vigtigste, og I kan se her. Det er jo stadigvæk fint nok. Vi har vundet 23 kampe, 3 uafgjort og 2 nederlag. Det er okay. Forhåbentlig så kan det blive bedre i episode 14 af Fra Skråt til Slot, hvor vi forhåbentlig kan vinde alle 3 kampe, uden at blive disconnected. Jeg har måske planer om at lave nogle squad building challenges i starten af episoden, ligesom for at skrabe nogle flere coins sammen, så jeg kan lave de her opgraderinger. Måske til Leno på et af holdene. Måske skal vi prøve at spare op til Diego Costa, Jamie Vardy, eller hvem nu ellers synes. Men ellers så var det altså afslutning på den her episode af Fra Skråt til Slot. Og jeg beklager, der er gået noget tid, som I kan høre på min stemme, så jeg er ikke helt frisk, men jeg håber trods at I har nydt den, selvom stemmen den ikke helt har været der. Hvis du godt kunne lide den her episode og gerne vil se episode 14 hurtigst muligt, så husk at smide en rigtig stor like på den her video. Og hvis du er ny her på kanalen, så husk selvfølgelig også at trykke abonner. Ellers var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.